Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg optage en video omkring, hvad er jeres yndlingskaffe. Altså min yndlingskaffe, det er rød mal, og ja, det er også det, jeg drikker lige nu. Så lad os bare komme i gang. Yes, hvad er jeres yndlingskaffe? Som sagt, altså min yndlingskaffe, det er jo rød mal. Det er også det, jeg drikker. For det meste, så er der så mange. Jeg synes, der er mange steder, man kan få forskellige slags kaffe. Nogen, så kan man få rød mal, så kan man få sådan, ja, BKI, og så man kan få, altså. Men noget af det bedste kaffe, man overhovedet kan få nogle steder, det er simpelthen i Stark. Og hvorfor, spørger I? Sikkert. Men det er fordi, stærk kaffe er ikke så stærk som almindelig kaffe. Jeg synes, det de laver i stærk, det er ikke så stærk som det, jeg drikker lige nu. Rød mal. Så i hvert fald så vil jeg sige, jeg elsker simpelthen stærk kaffe. Også når jeg er på farten og sådan noget. Så yes. I hvert fald, så vil jeg sige, at hvad er jeres yndlingskaffe? I kan skrive det i en kommentar. Så vil jeg prøve at liste den op her i næste video, jeg laver. Så yes. Og så håber jeg seriøst, virkelig, at I elsker den her video. Og det var i hvert fald det, jeg havde til jer i dag. Og så vil jeg sige, at elsk jeres kaffe. Drik det med velbehag. Og gå nu for pokker i Stark og køb noget, eller få noget kaffe. Så yes. Og så er der jo ikke andet tilbage at sige, at husk at se min video, og så må I have det, og så ses vi i hvert fald i min næste video. Yes! Kaffe. So long. Hej. Hej sammen. Så lige her til sidst, så vil jeg lige sige, hvis I kan lide videoen, så like, subscribe, kommenter, skriv en kommentar. Og så kan I følge mig på Instagram, Snapchat, Facebook og Twitter. Og så er der ikke andet tilbage at sige. Så må I have det som solen. I ser brandgodt ud. Hej hej.